Det er svært at sige, hvad den perfekte krop er. Jeg synes, der bliver hypet alt for meget om det nogle gange. Så jeg vil sige, hvad man selv er tilfreds med. Hvis jeg man selv er tilfreds og synes selv er den perfekte krop. Jeg synes ikke, der er noget, der synes, der lige er den perfekte krop. Det perfekte krop. Det er ene. Du ikke står op hver morgen, og du har det ikke godt. Ja. Yeah. Hvis du har en sort hud, eller du har din læber er for stor, og dine øjne er for store, og din næse er for lille, det er din perfekt krop. Det er din krop, du har fået det med. Det er det, du skal blive taknemmelig for. Du skal ikke gå og forhandle det kun for en mand, og kun for folk. Fordi du kan ikke, folk vil aldrig blive tilfreds. Forstår hvad jeg mener? Nej, det vil ikke tilfreds. Så du slet ikke. Du kan ikke gå og få glad, du skal gå det simpelt. Det perfekt krop, det er det krop, det du får det med. Ja. At den er sund, altså at man ikke har en sygdom og den slags, og at man ikke er for overvægtig og heller ikke er for tynd, men at man sådan befinder sig nogenlunde inden for det sunde BMI, og tingene sidder som det skal. Jamen, hvis du laver motion, du skal bare passe på din krop, og du må ikke spise for meget. Jeg tror, jeg vil definere den som den, du har det godt i. Normal, ja, hvad er normal? Tynd, tror jeg nok, jeg vil sige. Jeg synes, det er en individuel oplevelse, hvad en perfekt krop er. Jeg synes, det handler meget om at hvile i sig selv og udstråle selvtillid. Jamen det er bare som du næsten er skabt, altså. Jeg vil ikke sige, at mine er perfekt overhovedet, men... Nej, det synes jeg ikke. Jeg tror, der er rigtig mange, der gør det, desværre. Men jeg synes ikke til. Selvfølgelig tænker man meget over, hvad man spiser, og man tænker, hvordan man ser ud, så man lader jo ikke bare stå til. Men det er ikke sådan, jeg tænker, at man skal være en bestemt størrelse. Nej. Nej. Ja, helt sikkert. Altså både igennem moden, altså tøjbranchen, hvad der sådan lige er inde nu, og så også i forhold til det som bladene de viser af kvinder, hvordan de skal se ud. Så helt sikkert, det gør jeg. Nej. Lidt. Jeg kunne ikke finde på at tage herinde uden make-up, for eksempel. Ja, det synes jeg. Jeg synes, der er reklame, der prøver at manipulere og provokere folk til at gå efter en bestemt mode og stil. Altså, med min højde og drøjde, der bliver der godt til nogenlunde ud. Bare have sådan for lange stænger og ikke så meget mave, ja. Nej.